Sankt Hans ramte i år en aften med tør vejr og skøn sol, og i Masby stod borgmester Sten Vrist for båltalen. Jeg synes, det er en helt særlig Sankt Hans, netop det der med, at hernede der holder vi børnene, Sankt Hans. Så tusind tak for ordet. Jeg har glædet mig rigtig meget til at være med til at fejre den her midsommer sammen med jer, og i særdeleshed sammen med alle de mange børn, der er kommet. Også i Nordbyen var der Sankt Hans hygge. Vi har jo en feststemt plads. Vejret er med os, og det betyder, at vi jo er rigtig mange mennesker, heldigvis, der bakker op om vores arrangement her. Vi har ligget stille siden 19 på grund af alt det her corona, men og var meget spændt på, hvordan er det lige, at det bliver taget imod igen nu. Men vi kan jo kun få smil på læben, når man ser alle de glade mennesker, der er her. Men vi plejer at sige et sted mellem 1000 og 1500 mennesker på pladsen omkring, når vi tænder bålet her kl. 19.30. Vi driver det her beboerhus til gavn for vores lokalområde, og så er det jo super fedt at mærke opbakningen den anden vej, når vi så laver arrangementer her. Og på Østerstrand var det TV-verden Ibi Støvring, der stod for båltalen. Rigtig god Sankt Hans aften.